går på toilettet for at lægge makeup. En masse bruncreme, men hun glemmer sin krop. For om lidt skal hun i byen for at gå amok. Så hun husker sin BH, der er fyldt med push-up. Hun vil besøge en veninde fra hendes folkeskole, så hun cykler derhen i en alt for kort kjole. Og folkene på cykelstien, de kigger på hende, men hun er lige glad, for hun kan lide at vise skin. Hun er med på den værste, selvom hun har en kæreste. Hun vil danse med drenge og bruge deres penge. Og når man rører ved hendes fjes, får man snask på sine fingre. Men hun er altid frisk på både fragt, når man ringer. Hun er med på den værste, selvom hun har en kæreste. Hun vil danse med drenge og bruge deres penge. Og når man rører ved hendes fjes, får man snask på sine fingre. Men hun er altid frisk på både fragt, når man ringer. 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 For at tage på klub, men dørmanden siger, at hun ikke er gammel nok. Så rører hun ved hans buks og spørger ham sødt igen. Nej, søde dørmand, vil du ikke nok lukke mig ind? Så bliver hun lukket ind, og de finder sig en plads. De sætter sig ved bordet, og de tømmer deres glas. Så går de op i baren for at lasse en shoes ved en fyr, der er naiv og som tror, at han får. Så tager hun den naive fyr med hjem fra byen, og han vågner op til det frygtede i syn. Hendes bruncreme er væk, og hun ligner et lig, så han spænder ud af døren med et kæmpemæssigt skrig. Hun er med på den værste, selvom hun har en kæreste. Hun vil danse med drenge og bruge deres penge. Og når man rører ved hendes fjes, får man snask på sine fingre. Men hun er altid frisk, med fragt, når man ringer.